Ja, det I ser her, det er 26 skønne børn i alderen 8-13 år, som jeg har haft fornøjelsen af at være sammen med i går og i dag. Jeg synes lige, vi skal give børnebogen her. Vi skal starte med en lille sang, der handler om at være glad for at synge. Det er Van Morrison, der har skrevet den. Og vi vil rigtig gerne lige have jeres hjælp her, fordi at vi skal have nogen til at knipse på 2 og 4, og nu skal jeg lige give jer et tempo. Når jeg lige har givet børnene en tone. Thank you.